Håber det er okay, jeg lige filmede jer lidt der. Jeg synes, det er et stort øjeblik, når der står så mange mennesker et sted i Danmark en herlig sommeraften og synger med. Ja, det er sgu fedt. I ser altså rigtig godt ud. Prøv lige en gang at vende jer om alle sammen og se. Nå nej, så kan vi ikke se. Nej, det er godt se. Det går ikke. I ser rigtig godt ud. Og til jer dernede bagved! Woo!